første menighedsrådsperiode var, mens jeg var i arbejde. Og det var svært at få til at harmonere sammen. Så, men nu her i anden og tredje periode, der er jeg en fri fugl, som har tid til at arbejde med det. Dækning af sociale behov, synes jeg også, man får. Det er jo meget meningsfyldt at indgå i samarbejde med andre mennesker. Økonomien synes jeg sådan set ikke er vanskelig at have med at gøre. De færreste har vel ledelseserfaring, når de kommer ind i en menighedsråd. Det vil være godt at have, men der er vi henvist til dels at bruge vores sunde fornuft og få ting til at glide og interessere os for folk og få folk til at tale sammen og arbejde for det gode arbejdsmiljø. Og så selvfølgelig også trække på de instanser, vi kan uden for sognet. Ja, i den her periode, eller de sidste 2 år, har jeg været formand for menighedsrådet. Så det er op til mig, det er mit ansvar at indkalde til møder og lave dagsorden og sikre mig, at de beslutninger, vi tager, bliver ført ud i livet efterfølgende. Økonomien, sagde jeg før, det var ikke noget problem. Vi kan godt forvalte de millioner, vi får stillet til rådighed, men der er ikke så mange af dem. Jeg synes, vi får en god kirke ud af det på trods af knapheden. Det må man jo sige. Altså, i langt de fleste tilfælde, det hierarki, vi møder ind i, det er meget overskueligt, fordi det er provsten og provstiudvalget. Nu arbejder vi, en af de målsætninger, der står øverst på listen, er udvikling af gudstjenesten og højmessen. Og det er vældig spændende arbejde. Og vi er altså, det er ikke de store diskussioner, der foregår. Vi er meget enige om, i hvilken retning det skal trække, og vi forsøger os med at kombinere spisning med ændringer i liturgien i højmessen og laver andre former for gudstjenester. Og vi kan jo se, at der kommer flere mennesker, når vi ligesom bestræber os på at lave noget ud over det sædvanlige. Man kan godt være med i et menighedsråd på lavt niveau. Og det ved jeg af erfaring, fordi sådan var min første periode i nogen udstrækning. Og det synes jeg ikke er særlig tilfredsstillende. Man skal ind i maskinrummet og arbejde mere intenst. Og når man kommer derind, hvor vi har kompetence til at lave ting, så kræver det diverse møder. Og det skal man være opmærksom på. Men man kan begge dele. Arbejde i folkekirken skriger efter kompetente folk. Og det er meget vigtigt, at man overvejer, om man nu kan man bidrage med et eller andet ud over den gode stemme. Ja, jeg blev jo opfordret for mange år siden. Jeg har siddet siden 1988. Og min baggrund var jo nok det, at jeg er spejder og har haft med KFM-arbejde at gøre. Når man så selv er selvstændig, hvor jeg er klunkemester og sådan noget, og har været vant til at være med i meget frivilligt arbejde, der synes jeg samtidig, at der måske lige er lidt nok overladt til os, det vi selv får lov at bestemme. Og, altså med ansvaret, altså det, når man ligesom er gået ind i sådan noget, så synes jeg, at så er det også spændende at være med til at påtage sig det stykke med det ansvar, der nogle gange følger med, fordi ellers så skulle man jo nok blive derfra. Jo. At når man sidder der som, hvad skal man sige, i fritiden jo, og så videre, ikke? Og så får det, og når man selv har et fuldtidsarbejde, og får de ting til at gå op, jeg synes i hvert fald især sådan en kontaktperson, det må samtidig være svært, eller det har vi snakket om tit i menighedsrådet. Og jeg glæder mig over, at man nu i provstiet har ansætter en halvtids til at ligesom at hjælpe menighedsrådet med det der, ikke fordi vi har haft meget ballade i vores menighedsråd, og sovn og sådan noget, men en gang imellem opstår der jo også nogle situationer, som kan være svære at tackle af en, der står i et job, og så lige pludselig skal være der. Jeg kan bedre med
hvad skal man sige, det jeg varetager, hvor man er kirkeværd, altså sådan nogle praktiske ting, lægge det ind imellem mine ting, og så sige, at nu har jeg tid at gøre det, og sådan noget. Så hvis nogen kommer ind, og så videre ikke, så er det samtidig, så skal man lige stikke fingrene i jorden. Det er selvfølgelig at lige fornemme, hvad der sker, men altså, man skal heller ikke være bange for at komme med sine idéer, og altså, fordi altså, nye input skal der jo hele tiden til. Så altså, hvis man bare føler lidt for vores folkekirke, og man synes, så synes jeg ikke, man skal være bange for at gå ind i det, fordi altså, man vokser som regel med opgaven. Jeg er der, fordi jeg håber på at kunne gøre en lille bitte forskel, og jeg er der, fordi jeg ønsker, at vi i Gjern og Skanderup skal have en sognekirke, der er åben for alle mennesker. Vi har heldigvis et par yngre medlemmer af menighedsrådet. Det vil også sige, at vores kontaktperson til de ansatte er stadig på arbejdsmarkedet. Og det synes jeg er en kæmpe fordel. Ja, lige præcis. Det må jeg nok hellere nævne først. Det er jo økonomien. Jeg er kasserer i den periode her, og har kun sagt ja til det, fordi vi har en meget dygtig regnskabsfører. Ellers ville jeg ikke have turet det. Så er jeg med i aktivitetsudvalget. Det har jeg valgt meget bevidst, fordi jeg synes, det er spændende at være med til at bestemme, hvad der kan laves af ting, udover jo lige de almindelige højmesser og gudstjenester. Det giver mig jo det, at jeg har mødt undervejs i de 7 år, har jeg mødt rigtig mange spændende mennesker, som jeg ikke ville have mødt, hvis ikke jeg havde været i det menighedsråd. Jeg har haft rigtig mange oplevelser. Jeg har fået lov til at være med til at ansætte en ny præst. Altså, jeg har været med til i det meget små og være med til at ansætte en ny biskop. Men det har givet nogle oplevelser, som jeg ikke kunne hente mig, hvis jeg ikke var i et menighedsråd. Men så kan der også være vanskeligheder på medarbejderfronten, for eksempel. Der har vi haft et par situationer, hvor jeg synes, det har været rigtig godt, at der er noget ekspertise, man kan trække på, og det er godt at have en dygtig kontaktperson, fordi det giver nogle problemer, hvis der er et eller andet knas der. Altså, vi har det faktisk indimellem rigtig rart og sjovt i vores fælles menighedsråd. Det startede faktisk op for 7 år siden ved, ikke det sidste, men det forrige menighedsrådsvalg, at det blev et menighedsråd for Gjern og Skanderup kirker. Og det fornemmer vi ikke til daglig brug, men vi prøver jo på, at der er 4 fra det sted og 4 fra det andet sted, og så arbejder vi sammen om det hele. Og det er jo så også et spørgsmål, får vi lov til at blive ved med at vedligeholde og have 2 kirkebygninger med 2,5 kilometer imellem. Og hvis det bliver aktuelt, så kan det jo altså virkelig blive noget med sprængstof i. Jeg håber, der stadigvæk vil være det, der kaldes en højmesse. Altså, jeg kan godt lide genkendeligheden i højmessen. Den synes jeg er rigtig god. Den håber jeg, den også er der om 10 år. Jeg synes, det er en kæmpe opgave. Alene det at få indsigt i det, og i lang tid der er man jo utrolig afhængig af dygtige medarbejdere, og deres velvilje til at forklare og gennemgå igen og igen. Og så er jeg bevidst om den arbejdsgiverrolle, og ikke mindst den meget specielle situation, personalet i sognehus og kirke er ansat i, fordi der er ingen daglige ledere, man kan gå til. Så det er utrolig vigtigt at vise dem respekt for deres situation. De første 2 år af perioden, der var jeg i PR-udvalget og i kirke- og kirkegårdsudvalget. Men halvvejs der blev jeg så opfordret til at være kontaktperson, og dermed også i forretnings- og økonomiudvalget. Det vil sige, at i praksis så er jeg jo egentlig personalechef, stadigvæk under menighedsrådet. Det giver mig jo en stor indsigt, synes jeg, i det maskinrum, som man kan kalde det, der ligger bag alle de funktioner, der er vigtige for at have et velfungerende sogn. Fordi vi har mange udadvendte aktiviteter, og via det, der har jo både i menighedsrådet og via aktiviteterne, der har jeg jo lært en masse mennesker at kende, jeg ellers ikke ville træffe. Men min egen uvidenhed omkring nogle af de emner, vi får, de er da også en udfordring. Fordi der ligger så mange regler og love bag de
fra ministerier og så videre bag de beslutninger, de skal tage. Og dem kender man jo ikke før udfordringen opstår, så det kræver en del forberedelse, synes jeg. Ja, altså forhåbentlig så medvirker jeg til, at det daglige kirkeliv det fungerer ved at repræsentere en del af dem. Og i og med at jeg er kontaktperson, så er jeg jo så personalets link til menigheden, dem der ikke har de udadvendte funktioner. Og ved at få dagligdagen i sognehus og kirke til at fungere bedre, så bliver det forhåbentlig også en bedre oplevelse for menigheden at komme her. Og man skal vide, at det tager tid, netop fordi det er så meget, man ikke aner noget om. En del af vores medlemmer, de tager også del i kredsen af frivillige ved Alderslyst Sogn. Dem har vi heldigvis mange af, og vi er jo nærmest afhængige af dem til alle de aktiviteter, vi har. Altså kirken som sådan, den står vel, den er jo gammel, eller det er den ikke så gammel, men selvom de ydre rammer, de ændres, så består den jo. Men jeg håber, set fra min vinkel, at der bliver mere tværkirkeligt samarbejde. Jeg sidder i menighedsrådet ved Dallerup Kirke. Jeg er i menighedsrådet, fordi at jeg er vokset op med den kristne tro, og hele min barndom og ungdom har været en del af børne- og ungdomskirkeligt arbejde i FDF. Og som voksen, så synes jeg, at det er gerne se fra en lidt anden side i menighedsrådet og bidrage til arbejdet der. Det giver mig et stort indblik i, hvordan hele den kirkelige organisation den er sat sammen, og hvordan den er opbygget. Og så giver det mig også nogle fællesskaber med andre, som har samme interesser. Det er jo noget af det også giver en. Et stort kendskab til ledelse, organisation, økonomistyring. Det er noget af det største kursus, eller hvad skal jeg kalde selvlærte kursus i personaleledelse og økonomistyring og budgetlægning. For det er ikke en del af mit almindelige arbejdsliv. Men det har givet mig en stor indsigt i ting, jeg aldrig troede, jeg skulle vide noget om. Jeg er kasserer i menighedsrådet, så mine nuværende opgaver er at sørge for, at budgettet det måske holder, og at vi får brugt pengene på det, vi har bestemt, vi skal bruge pengene på. Før det var jeg ansvarlig for præstegården, for at få den vedligeholdt. Så der handlede det om at få lavet syn en gang om året, og få fundet ud af, hvad der skulle laves til vedligeholdelse, og hvilket penge, der skulle hjem til det, og sådan noget. Så det, jeg har lavet de to ting. Det er en udfordring, at man i menighedsrådet sidder på den måde frivillig med alle mulige forskellige baggrunde. Det er en udfordring på den måde, at ingen af os har en uddannelse, der gør, at vi nødvendigvis ved det. Det kan selvfølgelig også være en fordel, at vi er mange forskellige mennesker, men det, at man sidder der selvfølgelig med grundideen i, at man er kristen, og man vil gøre noget for folkekirken, så ved man jo ikke nødvendigvis noget om budget, økonomi, bygningsvedligeholdelse, personalledelse. Man kender måske, selvom man kender folkekirken, og man kender gudstjenestegang, og så kender man ikke den opbygning, som hele folkekirken har, og den struktur, der er, og det at finde ud af, hvilket arbejdsgang der er, hvor og hvordan man kommer igennem med forskellige ting. Det er en stor udfordring at lære alt det at kende, og det kræver tid og arbejde at sætte sig ind i alt det. Det er største delen af det arbejde, som man laver, kan for menigheden virke meget usynligt. Selvfølgelig vil de i sidste ende kunne mærke, hvis ikke man har noget ordentligt personale, men mus-samtaler og på den måde budgetstyring, selvfølgelig vil de også opleve, hvis kirken ikke er ordentligt vedligeholdt, men der skal jo lang tid til, før de opdager, hvor meget tid man egentlig bruger på ting, der ikke lige umiddelbart vedrører dem. Jeg kunne helt sikkert ønske mig, at meget mere menighedsrådstid gik med ting, der var mere nært på menigheden. Altså, for mig er det rigtig sjovt og det er rigtig spændende. Det er, når man kan lave nogle arrangementer, gudstjenester, ting, som på den måde er menighedsnært. Jeg selv har små børn, så det kunne også være rigtig givetigt, hvis man kunne bruge mere tid på at lave noget der med børn og unge i kirken. Men virkeligheden er, at det meste tid ikke går med det. Jeg håber, at folkekirken stadig
formår at være folkelig, at være der, hvor vi mennesker vi er, og at vi får kørt samme spor. Men det kan da i perioder bekymre mig om folkekirken kun er for nogle få, og ikke for flertallet. Fordi der er så lidt tid, der er nødvendigt, der går med menigheden, og så meget tid, der går med noget andet. Jeg sidder i Them Sogn, hvor der er Them og Brande kirker. Det var gospelgudstjenester. Jeg havde selv sunget gospel i mange år, eller var til gospelfestival i Aarhus gennem mange, mange år, så det var bare noget, der virkelig fangede. Og så lige så stille kom jeg ind og oplevede almindelige gudstjenester og højskoleaftener og sådan, ja, alt hvad der foregik. Jamen, det giver mig en god samvittighed, at jeg er med til at gøre noget. Og en glæde ved at være med i et fællesskab. Jeg synes, det er en rigtig stor opgave. Men vi er heldigvis flere til at løfte, og vi har forskellige forcer. Men jeg er meget ydmyg i opgaven som arbejdsgiver og som forvalter af økonomien. Og jeg synes, jeg sætter min lid til, at vores medarbejdere, de har mest styr på deres opgaver. Og så vil jeg vil rigtig gerne vide, hvad de laver. Så jeg har været med. Et par gange har jeg været med at grave om søndagen til at gøre klar til gudstjenester. Jeg er referent til menighedsrådsmødet, og så sidder jeg i aktivitetsudvalget og i valgudvalg og i menighedsplejeudvalg. Jeg oplever den som en meget spændende arbejdsplads, en speciel, men spændende arbejdsplads. Man møder mange forskellige mennesker, og der er ikke 2 dage, der er ens. Jeg oplever en stor frihed og en stor variation i det daglige arbejde, og det sammen med det ansvar, det medfører, kan jeg rigtig godt lide. Jeg har personligt kun godt at sige om samarbejdet med de menighedsråd, jeg har arbejdet sammen med, også dem jeg arbejder sammen med nu. Jeg prøver at sætte mig ind i det lovstof, der kommer, og prøver at være en hjælp for menighedsrådet på den måde, så jeg synes, der er et godt samarbejde. Jo, det er jo en udfordring at have en arbejdsgiver, som er frivillig, og som er uprofessionel, kan man vel sige, fordi det er jo ikke givet, fordi man lader sig vælge ind i et menighedsråd, at man har erfaring eller viden omkring det at være arbejdsgiver. Så det er da en udfordring. Det er også en udfordring, at der kan blive valgt et nyt menighedsråd hver 4. år. Der er jo ret mange arbejdspladser, der har sådan en arbejdsgiver. Og det er jo sådan noget, der, hvis man fortæller det til en middag, så løfter folk i øjenbrynene og siger, nå, kan man det? Men det kan godt fungere, mener jeg, hvis der er en god og klar kommunikation begge veje. Det kræver, at medarbejderne kender deres ansvar og kompetencer og tager den på sig, som sagt. Og det kræver gensidig tillid, og at vi tror på, at vi vil det samme, og at vi vil hinanden. Det er for mig rigtig vigtigt. Så tror jeg, så kan det lykkes. Altså hvis man med menigheden også tænker dem, der kommer på kirkekontoret i ugens løb, så tror jeg, at kordegnen er med til at gøre en stor forskel. Der kommer jo også mennesker, som ikke er medlem af folkekirken. De har måske en anden nationalitet, og for dem vil det være deres måske eneste møde med folkekirken. Og der tror jeg, at det er, at vi bestræber os på at yde en god service og hjælpe så godt vi kan, det tror jeg gør et positivt indtryk. Så jeg tænker, at vi er med til at tegne kirkens ansigt udadtil. Jeg vil sige, at man skal være klar over, at der ligger et stykke arbejde i det. Det er ikke venstrehåndsarbejde. Man skal være parat til at investere noget tid. Der er rigtig mange opgaver, der er meget ansvar i det at være i menighedsrådet, og der er store opgaver, man skal tage på sig. Og store beslutninger, der skal tages. Og især de mindre sogne, tænker jeg, hvor der måske er kun 5 eller 6 valgte medlemmer, der er jo lige mange udvalgsposter, der skal besættes, og der skal man i hvert fald være meget klar over, at man kan ikke være der, uden at man tager nogle af de opgaver på sig. Så derfor tænker jeg også, at folkekirken skal også om 10 år kunne give noget, som man ikke kan få andre steder. Jeg er præst ved Silkeborg Kirke. Silkeborg Kirke er en stor aktiv bykirke, et stort sogn på 5-6.000 mennesker, og der er et sted, hvor der foregår rigtig mange aktiviteter. Der kommer
rigtig mange i kirke om søndagen, og det smitter af på hverdagen, hvor vi har 4 kor, og vi har børneklubber, vi har mange studiekreds og bibelkredse og kirkecafé og den slags. Så det er et aktivt sted, hvor der kommer en bred, mangfoldig menighed. En præsts opgave i kirken er primært at lave forkyndelse. Fortælle det gode budskab om Jesus og om Guds kærlighed. Og det gør vi gennem gudstjenester hver eneste søndag, og så gør vi det gennem de kirkelige handlinger, dåb, vielse, begravelse. Og der, hvor vi nu møder mennesker, så underviser vi konfirmander og tager ud og snakker med folk, og så deltager vi i kirkens aktiviteter og finder på nye. Så det er meget bredt og alsidigt arbejde. Jeg valgte at blive præst, fordi jeg rigtig godt kan lide at formidle, og jeg har været en del af kirken hele mit liv, og synes, det er helt naturligt, at jeg også kan stå frem og fortælle den gode historie om Gud og Guds kærlighed. Og så kan jeg godt lide, at der er en bred mangfoldighed af aktiviteter. Jeg kan være kreativ, men jeg kan også få lov at sætte mig ned og læse. Så det kan være det ene og det andet. Det betyder, at være valgt af et menighedsråd betyder, at de har villet mig, og jeg har villet dem. Vi har fundet sammen i et godt match, og der er nogle ting, menighedsrådet arbejder for, som de kunne se, at jeg kunne blive en del af, og jeg kan bruge menighedsrådet som sparring i forhold til at vælge aktiviteter til og fra. Det handler også om, hvordan gudstjenesten er sat sammen, om hvilke salmer vi synger osv., og der er menighedsrådet en vigtig medspiller. Så det, de synes, det kommer til at smitte af på et sådan, jeg holder gudstjenester for eksempel. Kirken er jo en speciel arbejdsplads på den måde, vi er meget få ansatte, og vi, der er ansatte, har meget forskellige funktioner. Nogle steder er der jo flere præster, og flere organister og flere kirketjenere, men der er i hvert fald ikke mange på hver post. Og det betyder, at vi er sådan et lille team af medarbejdere, der alle sammen skal arbejde sammen omkring én ting, nemlig sådan gudstjenesten og kirkelivet, men vi gør det på forskellige måder. Og derfor er menighedsrådet også en vigtig brik, som skal samle alle de her tråde og kunne skabe et godt miljø på arbejdspladsen, selvom menighedsrådet jo ikke er til stede til daglig. Jeg er ansat ved Rydrup Kirke som graver og kirketjener, og der har jeg været siden 2004. Og vi har et samarbejde med Vinding og Vras Kirke også. Altså min primære opgave er jo at pleje, vedligeholde og udvikle kirkegården og tilpasse den, de nye begravelsesformer. Og så er det jo mig, folk møder på kirkegården. Så det er sådan den der, det bindeled mellem de folk, der har behov for at komme på kirkegården, og menighedsrådet, og nogle gange også præsten. Kirketjenerfunktionen er jo også rengøre kirken. Mindre vedligeholdelsesarbejder indendørs. Og så er det jo at klargøre til begravelser, bisættelser, bryllupper, barndåb, hele vejen rundt, og helt almindelige gudstjenester. Jeg blev opfordret til det, eller til søgestillingen, og inden den tid, det har jeg aldrig tænkt på at skulle arbejde på en kirkegård. Det har slet ikke faldet mig ind på noget tidspunkt. Men med en baggrund som landmand, og ja, så har man nogle grønne fingre et eller andet sted. Og så da jeg undersøgte sagen, så virkede det som en helt fantastisk arbejdsplads. Jeg havde forestilling om også, at det var rigtig, meget velordnede forhold. Og så også, at der var, der fandt jeg ud af, at der så også var rum til at tale med folk med tid. Og man må gerne bruge tid, man må gerne stoppe op. Man skulle ikke knokle hele tiden, som jeg var vant til i landbruget. Så da jeg fandt ud af, at det var sådan, så søgte jeg i det. Altså mit menighedsråd har meget fokus på, at vi kan rumme folk. At det er en arbejdsplads, hvor der er rum til at modtage folk, der er glade og kede af det og frustrerede. Så jeg har et fantastisk godt menighedsråd, som også har taget arbejdsgiverrollen på sig. Så vi går ikke rundt. Vi ved stort set, hvad vi skal, også på lang sigt. Jeg har oplevet, altså ikke personligt, men mellem to kolleger og også andre kolleger har jeg oplevet en del, hvad skal man sige, altså frustrationer, men også samarbejdsproblemer, som menighedsrådet simpelthen ikke havde, de kunne simpelthen ikke løse det. Altså det var alt for svært. Det var jo to medarbejdere, som de gerne ville beholde, og de kunne simpelthen bare ikke arbejde sammen. Og det var virkelig ubehageligt. Men personligt har jeg ikke nogen vanskelighed med. Der kan jeg undre mig. Jeg kan egentlig undre os over, at de simpelthen er så, hvad skal man sige, de vil os det så godt.
Så de går rigtig langt for, at vi får skabt en god arbejdsplads. Og så også, at vi kan, fordi vi er jo, og det er alle kirker er der jo, hvad skal man sige, stor forskel på sammensætning af medarbejderne. Der er jo akademikere, og der er gartnere og landmænd, eller hvad man sige, der er jo håndværkere og akademikere, som skal arbejde sammen. Og det kan godt være vanskeligt nogle gange. Jeg tror, jeg gør en forskel ved at være det der bindeleder, være den, der altså er med til at få for eksempel en begravelse til at fungere. Der må ikke være alt for mange, der må ikke være svipser, men altså sørge for, at det hele det simpelthen bare er klart. Og så også, at man er forberedt, og at man selvfølgelig passer sine ting. Passer folks gravsted, som er en meget personlig ting. Og så skal man være imødekommende. Altså, så tror jeg, at man gør en forskel. Altså, fra min side af bordet, så er det simpelthen, at vedkommende bliver klar over, at man er arbejdsgiver. Men i hvert fald arbejdsgiverrollen, der skal de have fokus på. Måske om 10 år, der foregår flere kulturelle ting i kirken. Måske ikke så mange gudstjenester, men arrangementer, som tilpasser familier, måske også. Ikke? Flere aftenarrangementer. Men på 10 år, der tror jeg også ikke, den ændrer sig så meget, men altså om 50 år, så tror jeg, at den ser anderledes ud. Forandringen består jo i, at det bliver jo bisættelser og meget, meget enkle gravsteder. Altså, hvis der overhovedet er nogle gravsteder, så bliver det en meget, meget enkel form og billig form. Jeg tror ikke, at folk ønsker ikke at lægge nogen til last. Altså på den måde med at have et stort, flot og udådet gravsted. En lille mindeplade eller noget. Nu har vi så ikke mulighed for Skovkirkegård i Bryrup, men Skovkirkegård i Silkeborg er jo fantastisk populært. Så og det er jo helt fantastisk at indrette en skov som en mindelund.